Ja, godt. Ja, kære venner. Før pausen, vi kiggede lige på, hvordan brugte vi det der virtuelle arbejdsprincip. Hvordan regnede med ydre arbejde og indre arbejde på en brudmekanisme? Og vi fandt ud af, min sanden, hvis vi har en rigtig brudmekanisme, så har vi regnet os frem til bæreevnen. Og med en bjælke, som den her for eksempel, jamen der er brudmekanismen typisk, at vi har et område med maks moment, hvor vi har flødning, og så på et tidspunkt, så får vi knusning i trykzonen, og lige det øjeblik der, så svigter den altså her. Vi får pludselig et knæk i den. Lad os se, hvordan det ser ud med plader. Jeg beklager, jeg har ikke en video endnu. Jo, det har jeg, men de var ikke helt gode forsøg. Det her, det er sådan et af de helt klassiske, som den gode K.V. Johansen brugte til at eftervise sin brudteori med. Og det er en kvadratisk plade, 2x2 meter. Den er understøttet her langs den stiplede linje. Jeg har nogle flytningsmålere siden der, og så videre, 25 punkter. Jeg har sat 16 lige store enkeltkræfter på her, for at simulere en jævn fordelt last. Og nu siger jeg, at jeg har gjort det. Vel har jeg ej. Det var nogle tyskere, der testede en hel bunke betonplader. De gjorde det meget grundigt. De læste op, og så ser de, aha, her der får vi den første revne. Vi stopper lige, vi tegner den af. Så lægger vi 500 kilo til på, så tegner vi igen. Og vi har også målinger og udbøjninger. Derfor kan jeg tegne op, hvordan den har givet sig. Her, der er 0 udbøjning. Det røde hjørne her, det er det hjørne, der vipper op. Sådan som vi så med plexiglaspladen for 2 uger siden. Tryk nedad, hjørnerne vipper op, hvis ikke vi holder den fast. Her, der er 1 mm udbøjning. Vi kan lægge 500 kilo til på, og vi ser, at det begynder at give sig. Det begynder at revne. Lige tage den første her. For den første i virkeligheden, der giver den så pænt og elastisk, som linje af pladeteori vil forudsige. Når den så begynder at revne, så vil vi sige, i sådan en plade, hvor har vi de største momenter? Ja, vi har de største momenter inde på midten. Ikke overraskende. Vi har også det største moment inde på midten af en simpel understøttet bjælk med tværlast. Og hvis den der skal bevæge sig nedad, jamen så er vi ligesom nødt til at få nogle knæk, der kører ud her. Derfor revner de på den led. Det vil sige, at det begynder at blive slappere på den her led lige her. På den her led holder den stivheden. Vi lægger lige lidt flere kilo på. Nu har vi lagt et par tusind kilo til på. Vi begynder at have masser af revner. Der kommer flere og flere her. Det var i virkeligheden det samme, som man så på bjælkerne der. Først kommer der en revne inde i det område, hvor vi har det store moment. Så når vi laster lidt op, så kommer der flere og flere revner lige ved siden af. Sådan er det også her. Og vi begynder at få så nærmest et korsformet mønster af revner, altså der løber nærmest fra hjørne til hjørne. Udbøjningerne nu begynder at vokse lidt, det er noget op på. Lad os se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, lidt over 6 mm. Vi lægger lidt flere kilo på. Vi har fordoblet det nu til 2.000, og nu er vi oppe på, lad os se, 10, 20, 24 mm. Der er stadigvæk lidt vækst i mængden af revner, men mønstret er fastholdt. Og vi ser, vi begynder at fornemme, at den her plade knækker ligesom ud, som om der er en nærmest stiv trekant her, en stiv trekant her og en her. Altså svarende til, at de her bider, de deformerer ikke ret meget, de vipper bare op. Skar vi på tværs her? Skar vi en strimmel ud der? Det er jo en bjælk. En strimmel er en bjælk, det fandt vi ud af sidst. Skar vi en ud der, så vil vi have et stykke uden revner, der var retlignet. Så vil vi have et stykke med en hel bunke revner og en krumning, så vil vi have et stykke, der er retlignet. Vi vil faktisk have det, vi har set i bjælken her. Et retlignet stykke, og så et stykke her med
revner og krumling, og så et rimelig retlinjet stykke igen. Det der, det kunne have været skåret ud af pladen på den her led. Vi prøver at lægge lidt flere kilo på. Jeg vil sige, at det vi har herude, det er arbejdskurven. Det der, det er hjørnet, der bukker opad. Det der, det er fjerdedelspunktet, det blå. Og det sorte punkt på midten her, det er det her. Så I har set, vi havde det rimelig stift indtil den revnede, så begynder den at give så meget. Undskyld, indtil her, hvor den revner. Så kører vi videre i det revnede. Den giver så meget, og her omkring, der begynder armeringen at flyde, og den giver så virkelig. Det her, det kunne godt minde om en moment krumlingsarbejdskurve for en bjælk. Og det er der sådan set ikke noget forunderligt i, fordi det er faktisk det samme, der foregår. Vi prikker lige videre. Og nu, jeg mener, nu kan man virkelig se, der kan nærmest se knækket her, svarende til, at pladen buer ud, og så knækker ned her. Altså, at vi har på tværs af den her pind, på tværs af den her linje, der knækker pladen. Ligesom vi så den der bjælke knækket lige omkring det punkt, hvor vi havde knusningen og flydningen. Og så her, der ramte vi den maksimale bæring, hvad var det, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 67 mm udbøjning. Så det var faktisk fint nok. Det vil sige, at vi har kunne se, hvordan sådan en plade starter med at revne herinde, og så breder de sig ret hurtigt ud og etablerer det her diagonale revnemønster, som selvfølgelig får flere revner på, men som udvikler sig til den måde, hvor pladen knækker på. Det var armeret beton stadig. Hvad? Det var stadig armeret beton. Ja, det er armeret beton. Fordi ellers havde vi simpelthen soven gået i stykker, stort set da vi fik den første revne. Altså, beton kan godt klare noget i træk, ikke? Men når det så revner, så er der ikke mere styrke tilbage. Så er det, vi har brug for noget armering på tværs. Men vi kan se, hvordan det udvikler sig. Og vi kunne så tage og sige, jamen når vi kigger på den her bag- og brudmønster, jamen så svarer det jo til, at vi har et hængsel. Et flydeled, en flydelinje, gående her og en her. Hvis hjørnet havde været fastholdt, så var linjen fortsat ud her. Men det her går ned, og hjørnet bukker op. Det er det, vi kalder hjørnevipper. Der er en vipper. Det sker kun i plader, hvor hjørnerne ikke er fastholdt. Vil I nogensinde bruge armerede betonplader i bygninger, hvor hjørnerne ikke er fastholdt? Nej, I vil ej. Fordi det er uhensigtsmæssigt. I kunne finde på at lave nogle plader i betongulve på jord, hvor hjørnerne ikke var fastholdt. Det er også det eneste sted, hvor jeg kan forestille mig, at I ikke vil fastholde hjørnerne. Men er hjørnerne ikke fastholdt, så kan vi have dem til at vippe op. Er de fastholdt, så kører linjerne altid ud her. Og det vil sige, når vi skal regne på det der, så tager vi bare og kigger i brudøjeblikket. Vi siger, jamen det giver sig sådan her. Udbøjningen er selvfølgelig 0 herude. Det var understøtningslinjen. Vi siger, at i brudøjeblikket, der bevæger det her punkt i midten sig delta ned. Og resten kan vi regne os til. Vi kan regne os til, hvordan det her giver sig, hvis vi ved, hvor det her hjørne ligger. Så med andre ord, har vi et forsøg, så er det forholdsvis nemt at aflæse brudfiguren, og så er det forholdsvis nemt at regne os tilbage. Det var lidt ligesom, da vi startede med at kigge på bøjning, vi sagde, jamen, hvis vi har et forsøg, og vi kan se brudet, så er det faktisk nemt at regne sig til. Så med bøjning, så har vi ikke altid et forsøg. Så derfor må vi prøve at finde ud af, hvordan udvikler sådan nogle brudlinjer sig? Jamen typisk, kan man sige, de starter derinde, hvor vi har det maksimale moment, og så breder de sig ud i siden. Og hvis vi har fastholdt hjørner, jamen så ender linjerne altså med at køre ud til hjørnerne.
Så er I bemærket herop, at der står noget med kinematisk mulig brudfigur. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at vi er nødt til at vælge en måde, pladen giver sig på, en måde, pladen bryder sammen på, der kan lade sig gøre. Altså, den skal kunne styre den ned på den måde. Det svarer lidt til, at vores pladebrudmekanisme, hvor vi siger, vores bjælkebrudmekanisme, hvor vi siger, at bjælken bryder sammen på den her måde, der er vi nødt til at bruge en mekanisme, hvor flytningen over på understøtningen er 0. Når vi kommer med et bud på, hvordan de her linjer skal ligge, så er det nødt til at være noget, der kan lade sig gøre. Og hvad skal der til, for sådan en plade kan bryde sammen? Ja, vi skal altså have sådan nogle brudlinjer ind der. Og så er en brudlinjer. Ja, altså her kunne vi sige, at vi havde 1, 2, 3, 4, der mødes i midten. Det, der gælder for sådan nogle brudlinjer, er, de er altid retlinede. I kunne sammenligne det med, hvis vi havde to pladestykker, I havde sagt sammen med et hængsel, og vi skulle have ladet det vippe, så kræver det altså, at hængslet er lige. Hvis jeg har et hængsel, der buer sådan her, så kan man ikke få ting til at knække. Så brudlinjer er altid retlinede. De kan ikke være andet. I brudmekanismen, hvor pladerne knækker ned, der forlanger vi, at de to pladestykker, det er på hver side af linjen, at de føles ad. Og kridt. Og der skal jeg bruge en ren tavle. Yep. Lad os nu sige, har en plade, simpel understøttet på de her to sider, og jeg vil godt have den til at bryde sammen. Den her plade, den kan simpelthen ikke styrte ned, hvis ikke jeg har en eller anden brudlinje her imellem, fordi hvis ikke jeg har noget, en eller anden brud, der kører igennem der, så kan pladen jo bare blive ved med at spænde derfra og dertil. Godt. Nu kunne jeg tage og sige, at den her plade, den drejer om den ene akse med en drejning omega 1. Hvor meget flytter det punkt sig så ned? Der. Jamen den flytter sig omega 1 ned gange afstanden a. Det der er en afstand a. Det her punkt her, der er en anden afstand a1. Ups, a1. Så den flytter sig drejningen omega 1 ned gange afstanden derud til A1, og det er afstanden vinkelret på den akse, vi drejer om. Det vil sige, den flytter sig omega 1 A1 ned. Den her anden plade, den drejer sig om den her akse med en anden drejningsvinkel, og der kan vi så gå vinkelret ud fra den og se, hvor meget, og vi forlænger den lige, så jeg kan gå vinkelret ud. Og jeg kan regne ud, hvor meget giver den, så den giver så omega 2 gange, det der kunne vi kalde en afstand, B1. Det her punkt, der er afstanden B ud, så flytter det punkt sig omega 2 gange B. Men det der er sagen er, sådan en plade, når den vipper ned, så det stykke, den flytter sig ned, det er lige med vinklen gange afstanden ud til punktet. Målt vinkelret ud fra aksen.
Vi vil have, at de her to pladestykker hænger sammen. Vi ved derfor, at det er den her side heroppe, at pladen flytter sig ned, men det er proportionalt med afstanden derud. Det er det også herfra. Jeg kan kun få den her plade til at hænge sammen, hvis forlængelsen af de her linjer vi kan kun få det til at hænge sammen, hvis forlængelsen af de tre linjer rammer hinanden i et og samme punkt. Og det kan vi se, det gjorde det ikke i det her tilfælde. Det vil sige, det her, det er så meget tilfredsstillende ud, men det duede ikke. Så hvad gør man, når man står med sådan en her? Man gør ikke helt, som jeg gjorde. Man starter med at sige, ja. Jeg skal have en brudlinje ind her, og den deler de to pladestykker. Pladestykke 1 og pladestykke 2 fra hinanden. Pladestykke 1 er nødt til at vippe om den her akse. Pladestykke 2 er nødt til at vippe om den her akse. Vi forlænger lige deres akser, og vi finder ud af, aha, det er her, det skal ramme. Og så kunne jeg have lagt min lineal på, og starte med at lade den gå i her, og så gå ud og ramme der, og så vil jeg have fundet ud af, at linjen skulle køre lidt anderledes. Så altid, når I har sådan en plade, hvor I siger, aha, altså, jeg kunne spænde derfra dertil. Hvis jeg vil have, pladen kan, hvis jeg vil have, at den her plade, der spænder derfra dertil, styrter ned, så er jeg på en eller anden måde nødt til at have en brudlinje liggende på en eller anden måde herinde. Hvis jeg har brudlinjen liggende herinde og dele det, så det her pladestykke, det vipper om den akse. Det her pladestykke vipper om den akse. Forlæng de to akser og se, hvor I skærer hinanden. Det punkt skal brudlinjen også skære i. Om den så ligger der, eller den ligger der, eller den ligger der, det er noget andet. Men man skal skære herop, ellers er det ikke muligt. Så altid, når I tænker på at lægge en brudlinje ind der, hvor den skærer en pladebid over i to, kig på de to bidder og sig, de to bidder, hvad akse vipper de om? Hvad jeg sagde, forlæng de to akser, find ud af, hvor I skærer hinanden, der skal brudlinjen også skære. Kan vi altid gøre det her? Ja, der er én undtagelse. Der er én eneste undtagelse. Det er, hvis jeg nu har en eller anden plade, jeg har en eller anden plade med to parallelle sider. Hvis jeg har en brudlinje indimellem her, så vipper det her pladestykke om den akse, det her pladestykke vipper om den akse, forlængelsen af den akse og forlængelsen af den anden akse, hvis de to sider er parallelle med hinanden, så skærer den akse og den akse aldrig hinanden. Så må brudlinjen heller ikke skære dem. Så enten kan vi forlænge de to, skal vi sige, understøtningslinjer, finde et punkt, og der skal brudlinjen komme over rammen. Ellers så er de to pladestykker, så vipper de om to parallelle understøtningslinjer, og så skal brudlinjen være parallel med dem. Fordi brudlinjen må kun skære den ene af de akser det sted, hvor den anden akse skærer den. Det. Tænk på det. Nå. Nogen har fået fjumret med lyset. Alle mig selv. Pudsigt. Ja. I vil. Fantastisk. Jeg kvæler ham. Det er nok elektrikeren, du har ret. Så
Kigger vi på en plade, jamen tænk på, hvor tror I det går i stykker. Læg nogle brudlinjer ind der. Og se, at hver brudlinje er nødt til at være retlinjer. Den deler pladen i to. Den pladen lokalt i to bidder. Den ene bid, hvad akser vil på den om? Den anden bid, hvad akser vil på den om? Forlæng de to akser. Se, hvor de skærer. Og der leger I brudlinjen. Der justerer I lige brudlinjen ind, så den rammer samme sted. Det er det, vi mener med kinematisk muligt. Det skal kunne knække på den måde. Det skal kunne hænge sammen. Ja. Så kan vi sige, okay, det næste er, hvordan vælger vi et relevant? Altså, nu har vi fundet noget ud af reglerne. Hvad er relevant? Ja, jeg vil jo sige, at hvis man kan gætte lidt på, hvor man mener, der kommer de største momenter i pladen, så er det som regel der, hvor der er en brudlinje. Det vil være et relevant gæt. Taler vi om kollaps, brudmekanismen, sådan en plade, så har vi to hovedtermer, vi bruger. Det ene, det er globalt brudmodel, det andet er en lokal. Global, det betyder, at hele pladen falder ned. Lokalt betyder, at der er kun en bid af den, der falder ned. Kigger vi på dem her, så kan vi sige, tag for eksempel den her firesidige understøttet plade. Jamen, vi tror, at vi har det største moment inde på midten. Det vil vi typisk have. Vi ved også, at hvis vi skal have det her hjørne, for eksempel det her hjørne til at styrte sammen, hvis vi kigger på den bid, der er over pinden her, jamen der kunne det egentlig godt spænde parallelt med pinden fra den ene understøtning til den anden. Det hjørne over pinden får jeg aldrig til at styrte ned, medmindre jeg har en brudlinje der. Og den brudlinje, den deler den bid og den bid. Derfor skal den ind og ramme hjørnet. I kan faktisk sige, hvis jeg har sådan et hjørne her, og I er ude efter en brudmodel, der får hele pladen til at styrte ned, så skal der altid gå en eller flere brudlinjer ud fra det hjørne. Nu er vi vant til at tegne ud under 45 grader, fordi hvis der kun er en, så er den sådan i en vinkel mellem det der og det der, og må så ikke 45 grader sådan et sted passende i midten. Er det altid præcis 45 grader? Nej. Hvis man vil have at vide, hvad det præcist er, så er man nødt til at variere lidt på parametrene. Beklager. Men vi kan køre ud under 45 grader der, under 45 grader fra de andre, og så har vi typisk to brudlinjer, der mødes her. Og vi kan ikke bare have to brudlinjer, der mødes her, fordi så skulle vi have et knæk ned der, da hun kører lige over der, og så knække op her. Så er vi nødt til at have noget, der kører hen her. Vi kunne også have sagt, hvis vi tager den her bid herinde i midten, den kunne egentlig spænde derfra og dertil. Vi er nødt til at have et eller andet brud på tværs. Så det her, det er sådan set et meget godt gæt. Nu står der plusser der. Det er fordi, det er en positiv brudlinje. Det svarer til, at pladen er knækket ned. Vi har træk i undersiden. Vi kunne have andre plader, hvor det er. Ja. Vi kunne for eksempel have haft en udkravet altanplade, og sætter man last på, derude, så får vi træk i oversiden, og hvis den her skal knække ned, så knækker den garanteret der. Der er træk i oversiden. Det vil være negativ moment, det vil være en negativ brudlinje. Det vil være markeret med et minus. Vi kunne have sådan noget her, understøttet her og understøttet her, fint ud med en brudlinje der, så har vi en søjle under der. Ja, det vil sige, at den her strimmel her kunne være understøttet der og der. Det vil sige, at vi er nødt til at få en brudlinje ud. Så er vi nødt til at have et mønster ala det her. Og hvad vinkel har den her på? Ja, der er vi nødt til at sige et eller andet om, at den her plade står heroppe. Den vipper nok om en linje, der kunne ligge sådan, eller sådan, eller sådan, eller sådan. Når vi har lagt vores linje ind her, jamen så vipper det her pladestykke om denne her akse. Det her vipper om denne her akse. Det her vipper om denne her akse. Derfor er brudlinjen nødt til at gå ud og skære der, hvor de to vippeakser mødes.
igen, man kan sige, hvordan finder man frem til den, der er den helt optimale? Der vil jeg sige sådan, for først, jeg plejer bare lige at bede om at regne en ud. Jeg skal bare bruge en, der er mulig. Muligvis to, der er mulige. Hvordan finder den erfarne ingeniør ud af, hvad der er rigtigt? Jamen, ofte vil han eller hun regne flere modeller igennem. Ofte vil man variere lidt på parametrene. Altså har man en kompliceret plade, så kan det godt være, man regner 2, 3, 5 eller flere brudfigurer ud. Har man en simpel plade som denne her, så regner man måske bare en ud, og så tænker man på, om ikke man skulle variere lidt, hvor det her mødepunkt ligger. Men det er jo bare at enten tjekke flere mulige brudmekanismer igennem, eller prøve at tage den, man har etableret, og så optimere i den. Det når jeg ikke at udsætte, at jeg får til en eksamen, fordi det er der sgu ingen, der kan nå på 4 timer. Yep. Og det her, det var lidt mere om de mulige og de umulige. Men nu tog jeg den jo så flot herover og demonstrerede for jer, hvordan man starter med at lave et fuldstændig forkert gæt. Tricket her er altid at sige, skal vi have delt et pladestykke op, og vi skal have en brudlinje igennem? Jamen, de to resterende pladestykker, de vipper om henholdsvis den akse, og den akse, de mødes der. Så skal brudlinjen også derhen. Hold jer til det, og så kan I skelne imellem de mulige og de umulige brudfigurer. Yep. Ja, lidt spørgsmål her. Så tror jeg, vi tager en pause til 5 minutter i halv.